Hej og velkommen til Adam Gaming, og velkommen til Survival. Det her det er første gang, jeg har det her nye ansigt på i Survival. I kan jo se, at jeg har et sort banner, og jeg har også en masse bøger. Det er fordi, jeg har været ude, eller jeg har lavet nogle indstillinger for lang tid siden, fordi det er lang tid siden, jeg har filmet den her survival-serie. Så var det sådan, at jeg havde lavet nogle stillinger, så jeg kan få mad og dyr. Og det er jo fantastisk. Men jeg kunne bare ikke finde nogle dyr, men jeg fandt en masse på min vej. Og det har jeg så i hænderne. Ja, og jeg fandt også en mørkeblå seng og alt muligt nice noget. Nu skal jeg lige finde indgangen, den glemmer jeg altid, hvor jeg er. Man kan også bare tage den her vej. Ja. Og så bytter jeg lige seng ud. Den her seng skal ikke være der. Det skal være den her seng. Den er meget flottere. Ja. Det er min yndlingsfarve. Eller, ja, det er jo blå, og det er jo min yndlingsfarve. Oh, yes, jeg har en seng. Så meget er det godt. Ja, det er. Jeg har en blå seng. Nå. Jeg lægger lidt på ting op i kisten. Sådan der. Jeg har ikke plads til jord. Har jeg så plads til jord hernede i de her kister? Eller i de andre kister? Jeg havde plads til det i den der. Og så tænker jeg, at jeg skal ned og mine igen. Jeg miner nærmest hele tiden. Det er fordi, jeg vil have mega mange diamanter. Og det finder man altså kun, hvis man miner en del. Som jeg jo gør. Det har vi jo set. Jeg tager lige min jernhakker. Eller jeg tager lige de her to hakker, og så er det bare ned i min. Det bliver lidt kulsort, så. Ja, men vi er næsten nede ved lyset. Yeah. Og så er det heldigt, at jeg ikke bor i det der isbjerg der. Altså, jeg gravede mig ind i et bjerg. Fordi så vil jeg godt nok være hårdt at mine så meget. Diamanterne, de vil gerne gemme sig herhenne. Det har jeg lært, fordi næsten alle mine diamanter, jeg har fundet, de er her. Hvorfor skal der være gravel? Hvis gravel ikke var en blok, der ikke faldt ned, så ville det være en fantastisk blok. Men nu skal jeg lige op igen, fordi jeg glemte mine fakler. Så nu går jeg lige op igennem mørket, og så kommer vi til lyset igen. Ja. Det var ikke vores fakler. Det var heller ikke vores fakler. Og heller ikke vores fakler. Hvor er vores fakler henne? Er de der? Nej. Er de der? Ja, jeg har 12 fakler. Jeg tror også lige, at jeg tager den der med. Så den der, det der gider jeg faktisk ikke have. Og så er det ned i minen igen. Mine. Her kommer vi og finder alle diamanterne, som jeg jo er god til. Ja, jeg er jo god til at finde diamanter. Det har vi jo også set på mig. Så god og grundig jeg er. Det er som om, jeg kan se igennem al sten, og så se, hvor diamanterne er, selvom jeg ikke kan det. Har jeg bare minet i ring? Vent, var det ikke her, jeg... Vent, jeg har jo været her. Så jeg går lige op igen. Der er lige noget iron, som jeg kan tage. Og der er ikke diamonds. Men der er noget kommer. Men jeg ved ikke helt, hvad vi skal lave.
Og vi kan se, at vi står under et land, som jeg i hvert fald ved, at det er ikke diamanter. Og vi hakker lige det her iron her, fordi iron, det kan man altid bruge. Ja. Yeah. Au! Gravel? Hvad skal jeg lige for det? Det var nærmest gravel parties, det der. Jeg skal ikke hakke det iron der. Der er godt nok meget gravel under den der. Der er også meget gravel under den der. Der er meget gravel under det iron der, som jeg gerne vil have fat i. Og jeg viser lige selv, at man får nærmest intet ud af at få det her. Fordi det jo ikke er diamanter. Men kommer man ikke i høj level af kobber? Det troede jeg, at det gjorde man. Kom nu med de høje level. Jeg ved, I er her. Jeg ved bare, at I gemmer jer. Det høje level. Mere kobber. Kommer jeg ikke i høj level af det? Kom nu, de høje level. Jeg troede, at man kom i højt level af kobber, fordi jeg godt nok havde spillet meget survival, uden at jeg havde filmet, hvor jeg kom i mega højt level. Jeg var sådan op i level omkring, det er op med 27. Det er altså 6 level højere end det, jeg er lige nu. På bare par 13-14, eller hvad det nu er. Så har jeg bare minet i ring. Yay! Eller det er faktisk lidt kedeligt, at man bare miner i ring. Her er der noget sten. Jeg vil gerne finde stenvejen til diamanterne. Det har jeg også sagt i en af de andre episoder. Og hvis nærmest jeg finder over flere stakke diamonds, ligesom jeg gjorde i den der video, som hed fra fattig til rig, hvis jeg finder så mange diamanter, som der bare er i den mine, så i den her serie her, så kan jeg kalde mig for diamantkongen Adam. Det kan jeg kalde mig. Hvis jeg nærmest kun finder diamanter. Hvorfor miner jeg kun i ring? Det er jo ikke sjovt, at jeg kun miner i ring. Miner jeg ring igen? Og jeg er på 12. blok. Så der er ikke noget forkert, andet end jeg miner i ring. Og det er jo ikke sjovt. Nej. Og så er det jo næsten juleaften. Det kan man jo sige. Det er jo den 22. december 2021. I hvert fald nu, når jeg filmer, men hvis du jo ser videoen lang tid efter, så er det jo selvfølgelig ikke. Kan jeg lige min bag trappen? Eller bag stigen? Det kunne jo være lidt skørt. Eller ej, nu døde den jernhakke. Hvad? Hvis stigen er der, og jeg så minede, og så kom jeg bare hertil. Hvad sker der for det der mine ring? Hvis nærmest det eneste, jeg gør i denne video, det er... Ah, man se, nu miner jeg ring igen. Der er nærmest ingen steder at mine, fordi jeg bare miner de samme steder. Og nu er jeg nede ved den anden mine. Nej, nu er jeg dernede ved lavaen. Hvad sker der? Hvad sker der her? Kan jeg ikke bare finde en eller anden vej? Kom nu med de diamanter. Jeg ved, I gemmer jer. Lige her omkring. Det er nærmest som om, hver gang jeg siger, nu er der diamanter lige om lidt, så kommer de. Det er som om, at jeg ligesom kan trylle diamanterne frem.
Jeg er lidt irriteret over, at jeg bare miner i ring. Kom nu med et eller andet. Kan jeg engang finde et enkelt stykke iron? Eller emerald? Emeralder? Eller guld? Kan jeg ikke bare finde et... Eller lapis? Hvad sker der for mig og mit mine i ringværk? Ja. Hvad sker der? Jeg vil faktisk gerne lige prøve at søge på noget. Fordi jeg vil gerne vide, hvordan man crafter det. Nodeblok. Nå, der kan man ikke crafte i sit inventory. Ah, man skal crafte det i crafting table. Ah, så går jeg lige hen til vores. Kan du ikke finde rundt i min mine? På grund af, at jeg har minet så meget? Det er jo lige her. Kan man jo sige. Så går vi lige op. Jeg har godt nok minet over 2 stakke, men jeg ikke har fundet en bip. Nej, jeg har ikke fundet en pind, anden en sten og en lille smule iron. Men den er jo lapisblå. Wow. Jeg glæder mig til, at jeg kan sove i den. Nå, nu er det også på grund af, at jeg har den der swimmingpool deroppe. Måske kan vi lige hoppe en tur i den. Nu er det lige hyggeværk, eller skal vi slappe af og sole os? Ej, jeg tror bare vi tager en tur i det kolde vand. Upsi, det er jo koldt. Tør jeg hoppe i vand? Det er jo så koldt, fordi det er jo snart juleaften. Det er jo den... I går, der var det den korteste dag på året. Tør jeg? Okay. Vi krydser fingre, før jeg ikke dør. Jeg var lige ved at tænke, nu skal jeg lige dø. Yay. Eller hvorfor siger jeg yay til det? Jeg tænker, at... Vent. Der er jo en ting, jeg har drømt om i mit liv. Hvor er du henne? Du er jo der. Gode gamle saks. Ja. Og det er fordi, jeg gerne lige jeg vil gerne lige finde de der æbler der. Og det er fordi, jeg gerne vil have de der gyldne æbler. Som er så nice, at jeg ikke kan holde op med at sige, wow! Ja, det er så nice, at hvis en kylling ser det, nej, det er så nice, at hvis en hest ser det, så går den amok. Ja, den gør. Fordi det er, wow, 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 wow. Ja, der var lige ekko der. Ekko, ekko. Og jeg fryser ikke på is på den der. Eller ikke på den der. Heller ikke på den der. Vent, nej, det er den her blok, det er den her. Jeg var lige ved at fryse til en isterning der og dø. Det er jo... Okay. Nu vil han mig til at... det er jo et eller andet mærkeligt noget. Den vil have mig til at lige tænde kontrollen igen. Ja, det var lidt mærkeligt. Nå, hjemme om det. Nu finder vi forhåbentlig nogle æbler. Hvis jeg er den heldige dreng i dag. Vent. Jeg håber, jeg får et level i dag, fordi det er jo den 22. december. Og hvis jeg får et level mere, så er jeg jo i level 22. Det passer jo. Det er jo lidt fedt.
Hvor kunne der gemme sig nogle gode æbler? Måske i de der blade der. De der gode blade der. Ikke de der tørre blade. Fordi det er så varmt, at man sveder så meget, at det ligesom er som om, man er nede i Kenya. Ja, fordi det er så varmt. Ja. Kom nu med nogle æbler. Det vil være dejligt med lidt æbler. Men de kom ikke til mig der. Så må jeg jo finde et andet træ, som ikke er varmt. Så skal jeg væk fra det der jord der. Og det der, det er også noget visent. Åh, hvad sker der? Det der, det ligner noget, jeg kan bruge til noget. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Det ligner det i hvert fald. Så går vi lige derhen. Kan vi gøre? Og de må ikke visne. Nej. En pind. Pinden. Men. En saplings. Åh, så kan jeg plante det. Det gør jeg da med det samme. Og det skal være i det ved det gode sted. Så hjem til huset, der skal plantes. Det kunne faktisk være sjovt. Så nu går vi lige hjem til huset igen. Hjemme i det dejlige vejr. Ikke det varme vejr, eller i det kolde, eller i det iskolde. Jeg tror, vent. Hvis jeg udforsker det bjerg, der står bag mig, ved mig, så kan det jo være, at jeg finder julemandens hjem. Nå, det tror jeg faktisk ikke, at han bor i, bare sådan en kæmpe isbjerg. Jeg tror faktisk, det er isbjerg, der er større. Så sætter jeg den der, og så venter jeg bare til, at den vokser. Ja. Yeah. Så gør de sådan der, og så er det ud efter de der træer igen. For jeg vil gerne have nogle blade. Jeg har let efter dem. Der er bier der, det kan jeg bare se, der er bikuber. Måske var det der et perfekt sted. Det ved man jo ikke. Det er ude i ørkenen. Endelig en tur i ørkenen igen. Det har jeg savnet. Ja, jeg har. Så nu. Det her, det ligner et perfekt træ at få nogle æbler fra. Ja, det gør. Det er lige på grænsen til det varme. Ja, det er. Kom nu med lidt æbler. Æbler. Og så, hvis... jeg skulle lige huske der, mand. Hvis nu, at I er gode til Minecraft bedre end mig, så kan det jo være, at I kan skrive i kommentarfeltet, hvorfor er det, at jeg fejler nogle gange, eller fejler med at finde de her æbler her. Det kunne I jo skrive i det kunne I jo skrive i kommentarfeltet. Ja. Jeg var lige ved at gå ind i en kaktus der, fordi jeg ikke tænkte mig om. Ja. var det der nogle perfekte æbler? Måske? Måske ikke. De må ikke visne, før jeg kommer til dem. Skynd dig, Adam. Skynd dig nu. Ødelæg. Jeg kan ikke nå. Ej, jeg kan ikke nå. Nej. Det er løgn. De visner. Nej. De skal ikke blive til sådan nogle der. Eller bladene, de går i hvert fald væk, fordi det bliver jo koldere. Hvordan kan det være? Det bliver grønt, når jeg får det. Vent. Nu når jeg får en masse blade, så kunne jeg jo lave en lidt nice. Så jeg bliver lidt pro til mit hus. Ja, i stedet for alt det der mine og æbleværk. Så jeg tænker, at jeg lige går hjem igen. Jeg kan se poolen der. Jeg lige stikker op der.
Det er nærmest, hvis man er langt væk fra huset, så kan jeg altid genkende det med ved den der pool der, eller det der bruger op for poolen. Ja, og det er jo godt. Det var ikke så godt, da jeg lige mistede et enkelt liv ud af 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Jeg mistede et enkelt liv ud af 10 liv. Det var jo lidt dumt. Eller, det var jo faktisk ikke så mange liv, jeg mistede. Men nu gør jeg det der nice der. Og jeg har godt nok mange, er det? Egeblad. Jeg tror lige, jeg tager en stak egeblade. Fordi jeg skal lave en hæk rundt om mit hus. Ja. Okay, den er faktisk ikke så pæn mere. Okay, den kan godt være, at så er man lige i lag, hvis nu huset brænder. Men så brænder det jo også. Jo. Så brænder også min mine og alle mine diamanter. Jo. Og så mister jeg de her 20 diamanter. Gisp. Og så er der bare sådan nogle regngrupper der. Nå, lige meget om det. Jeg skulle jo, jeg skal lige først have noget jord. Det har jeg der. Det er fordi, jeg lige skal have lidt mere plads. Fordi der skal være lidt mellemrum fra huset og til hækken. Jepsi. Så jeg gør lige sådan der. Sådan der. Det tænker jeg jo, det er jo fint. Og så gør jeg sådan der. Og så gør jeg... Nej. Så gør jeg sådan der. Nu. Jeg må ikke lave forkert, fordi så mister jeg bladene. Så nu bygger jeg derudad. Og det kan man også se på mig. Nu kan vi se Adam gå som en pro til Minecraft. Okay, der er en. Jeg bygger derudad, ja, jeg gør. Og får en lang, stor hæk, ja, jeg gør. Den er super nice. Den må ikke dø eller visne i kulden her, fordi den er helt ny. Okay, 1, 2. Ja, den er helt ny. Ja, den er. Så den må ikke visne i kulden her. Nu gør jeg lige sådan der. Sætter jeg lige lidt jord der. Sådan der. Nå. Og så er det hen på... Vent. Jeg har snart ikke flere blade. Åh nej. Gisp. Så er det heldigt, jeg har så mange blade her. En stak mere. Så bygger vi derudad. Ja, vi gør. Vi bygger som en regnskov, der snart dør. Ja. Det var lidt drabligt, det der. Men, nå, jamen. Så bygger vi derudad, indtil dragen ikke kan mere. Eller indtil at vi dør. Oh. Jeg gider ikke have, at der skal være sådan noget dumt jord her. Nu udrydder jeg lige det her jord her, fordi det er ikke pænt, at der bare skal være jord. Og så får det her ikke nok sollys på grund af det her jord. Det står her marken for solen. Og det er jo ikke godt. Så vi bygger lige derudad. Ja, vi gør. Vi bygger lige derudad, indtil dragen dør. Ja, jeg er lidt drabelig med den der drag her. Nå. Så bygger vi derudad. Ja, vi gør. Indtil at dragen dør. Okay, nu udrydder jeg det her. For jeg gider ikke have, at der skal være sådan noget jord her. Det er ikke sjovt med jord, når det distraherer marken for solen. Ja, det er ikke sjovt.
Så nu bygger vi derudad, ja. Jeg vil gerne lige op og have det der enkelte stykke jord. Jeg ved ikke hvorfor, men vi bygger lige hækken færdig. Ja, vi gør. Indtil at dragen dør. Ja, indtil at den dør, desværre. Nå. Jeg kan akkurat lige bygge den færdig og have lavet en hæk. Minet. Ikke finde nogen æbler. Og heller ikke finde diamanter. Men tak fordi du så en video. Husk at subscribe. Det er nemt. Det er lækkert. Hej. Vi ses i næste video.